Der ligger et stort uudnyttet vækstpotentiale i de danske virksomheder, og jeg tror, noget af det stammer op fra bestyrelseslokalet. Den dag er virksomhederne i stand til at få sammensat deres bestyrelser på en mere divers måde, sådan så der både er kvinder og mænd til stede i lokalet, sådan så der er andre uddannelser, end man ellers ville have haft inde i bestyrelsen, og sådan så man også tør tage nogle unge mennesker ind og sætte dem i spil, jamen så vil man alt andet lige kunne skabe et team af mennesker, som har nogle nye udsigtspunkter, og som har nogle nye idéer til, hvordan er det, vi får den her virksomhed bragt fremad, og hvordan er det, vi når de fælles mål, som vi har sat os. For at det kan ske, så er det rigtig vigtigt, at bestyrelsen bruger noget tid på at lære sig selv og sin ledelse at kende. Det er ikke gjort med, at man bare sætter sig ned med arbejdstøjet på fra dag et og siger, okay, nu skal vi til at lave en ny strategiplan. Men man skal først lære hinanden at kende og forstå, hvad er det for nogle mennesker, hvad er det for noget, der driver dem, og hvad er det, de kan, hvor er det, de er rigtig gode, og hvor er det, de måske har nogle svagheder, som skal skærmes lidt. Det skal der en eller anden proces til omkring, og den dag, man har fået det på plads, jamen så har man en bestyrelse, der både i sig selv er en stærk enhed, men også en bestyrelse, som er i stand til at skabe et vi sammen med ledelsen. Traditionelt har det jo været sådan, at bestyrelsen har været en kontrolfunktion, som skulle komme ind og kontrollere, at ledelsen gjorde sit arbejde, og så måske også være med i en eller anden form for tilrettelagt strategiproces. Fremadrettet, så tror jeg på, at bestyrelsen vil være meget mere involveret i det daglige arbejde, i den daglige idégenerering, og også være med til at fejre de succeser, der vil være i sådan en virksomhed, og også være der til at hjælpe, når der er en krise, der banker på. Det kunne for eksempel være en kommunikationskrise, hvor det er formanden, der er den bedste til at udtale sig på virksomhedens vegne, simpelthen fordi formanden har kompetencer i den retning, som den administrerende direktør måske ikke har. For at det her kan ske, så skal der være en eller anden form for tillid og et mod i det bestyrelseslokale. Og når alle de her ting de spiller sammen, så kan de her virksomheder, jamen så kan de vækste, og så kan den værdivækst, som vi alle sammen går og leder efter, så kan den komme i spil. Og så har vi en rigtig, rigtig god situation for de danske virksomheder.